buddhismen, der er der for eksempel det her billede af befrielse. Det betyder, at man opgår, eller sådan, at man bare bliver til intet. Jeg ved ikke, om jeg har hørt om det. Eller sådan. Men det er ideen, at man bare bliver et. Så ligesom den her meditation, bare du har et lys, og så skal du bare kigge på det, og bare blive et. Bare stoppe al tankeaktivitet. Så det er en form for, eller det er et koncept. Men vores koncept er, at den åndelige verden er også fuld af aktivitet. Altså ligesom den åndelige verden er ligesom den her verden. Fordi den her verden er skabt fra den åndelige verden. Altså det er ligesom, det kan sammenlignes lidt med, hvis man ser skyggen af en hånd, så ved man, okay, den skyggen, den er kun i 2 dimensioner. Og eller det er bare sådan en begrænset udgave af den oprindelige hånd. Men det er den samme. Altså når den her hånd bevæger sig, så bevæger skyggehånden sig også. Så det er på en måde det samme. Så den åndelige, eller den materielle verden, den her verden, vi er i nu, den er på en måde skyggen af den åndelige verden. Så de ting, der ikke at de ting, der foregår i den her verden, de også sker i den åndelige verden. Men de ting, der er, altså følelser, personlighed, aktivitet, varietet, altså alle de ting, som vi finder her, de har deres natur i den åndelige verden. Så naturen af den åndelige verden er, at den er evig, fuld af viden og fuld af lyksalighed. Og vores verden, den er, altså den her verden, vi er i nu, den er det modsatte. Midlertidig, fuld af uvidenhed og fuld af ulykke. Det er måske nogle gange, når der kommer nogle elever, så spørger de også sådan, okay, hvis Gud eksisterer, hvorfor findes der så ondskab? Det er et ret godt spørgsmål, man kan stille. Så naturen af den her verden er på en måde ondskab. Eller der er så mange dårlige ting, der sker i den her verden. Selvfølgelig er der også gode, men der er mange dårlige. Så hvorfor tillader Gud det? Ja. Så det er naturen af den materielle verden, og den åndelige verden er det modsatte. Der er der ikke de ting. Der er der ikke noget ondt, og der er ikke nogen dårlige ting. Der er kun gode ting. Så grunden det er, at ligesom en far, han for at ligesom irettesætte sit barn, altså hvis barnet har gjort noget forkert eller sådan, eller hvis barnet har gjort noget dårligt for sig selv, så faren han siger, okay, nej, eller så nu går du bare ind på dit værelse, et eller andet, jeg ved ikke. Hvad er det normalt? Der er ligesom en straf til fordel for barnet, altså faren prøver at hjælpe barnet. Så på samme måde, der ser vi, altså også bare i vores eksistens nu, vores krop er meget sårbar. Hvis man for eksempel tager hånden i en ild, så begynder det at gøre ondt. Hvis det ikke gjorde ondt, så vil man hurtigt miste sine hænder. Altså, så der er det dårlige, det har en funktion. Det er ikke til for at skade os, men det er til for at hjælpe os faktisk. Så det er derfor, at Gud er algod, men der stadig sker dårlige ting i verden. Derfor at lære os, altså ligesom når du stikker hånden ind i ilden, så brænder du dig. Så det er derfor, der er smerte. Og grunden til, at der er smerte i den materielle verden, det er på grund af den her materielle verden er på en måde ild. Altså det er derfor, der sker dårlige ting her. Det er for at få os til at fokusere, okay, specielt når vi har fået den information, at okay, der er rent faktisk et sted, hvor der ikke er den her lidelse. For eksempel, nogle gange tænker jeg sådan, okay, når man spørger folk, kunne du tænke dig at leve for evigt, for eksempel? Kunne I tænke jer at leve for evigt? Hvorfor ikke? Det kommer an på, hvor godt et liv man har. Altså hvis man har et virkelig godt liv, så vil man da gerne leve for evigt. Ja, hvis en af ens venner er jo døde, men så man vil
masser af nye venner. Altså, så er der også ens familie, hvis dem har man kun en af. Ja, det er klart. Men selve... okay, så hvis jeres familie også levede videre, så kunne det være sårbart til. Ja, det kunne være meget fedt. Så det er den ene kvalitet, altså, som den åndelige verden har. Evighed, og den anden er viden, og den anden er lyksalighed. Så man kan se på os, at man kan analysere. Hele den her proces, det handler ikke bare om at høre og acceptere, eller blindt acceptere. Det handler om, at man også analyserer, okay, er det rigtigt? Så det siges, at vi er en del af den åndelige verden. Vi er også evige, vi er også fulde af viden, og vi er også fulde af lyksalighed. Men her i den her materielle verden, der er vi det modsatte. Men I vil stadig gerne leve for evigt. Og okay, I er også i gang med at tage en uddannelse. I søger også efter viden. Og I søger også efter lykke. Så det er de tre kvaliteter af sjælen, som man kan se, at der findes rent faktisk noget. Der findes rent faktisk evighed og fuld viden og fuldkommen lyksalighed. Fordi ellers vil vi ikke kende til det koncept, ellers vil vi ikke ønske det. Ligesom hvis man er tørstig, så betyder det, at der også er vand. Der kan ikke være tørst uden vand. Så på den måde kan man, billederne er til for at ligesom give en idé om, at der også findes en højere dimension af eksistens, hvor man ikke behøves at, hvor man også har, alle, det der, hvor alles natur er, ens familie, ens venner og sådan, alle hører egentlig til i den situation, hvor de kan opfylde de her tre ting, hvor vi ikke behøves at dø, vi ikke behøves at blive syge og gamle, og alle de her og kede og så det var det mest uhyggelige form for lidelse. Men de ting eksisterer faktisk. Og via meditation, vi bruger mantra-meditation, Hare Krishna mantra, der kan man faktisk hæve sin bevidsthed. Det også hvis man har tilført, det som er meningen, at vi faktisk skal, det er det næste trin i evolutionen på en måde. Det er ikke bare, okay, nu er vi blevet mennesker, nu kan vi, og vi har opfundet computeren, okay, that's it. Der er faktisk et til skridt, eller sådan. Så det er det, som billederne blandt andet også minder en om, at der er en højere dimension. Tak. Det var okay. Gør den det nu?